Velkommen til Næstved Madservice. Vi er et storkøkken, hvor vi laver mad til ca. 1000 mennesker om dagen. Vi hjælper hinanden, og vi løfter hinanden til at blive bedre ernæringsassistenter. Det kan jeg rigtig godt lide. Det mad, vi har lavet, det er med til at sørge for, at der er en hel masse borgere eller gæster nede i kantinerne, som har fået noget god mad og noget god energi, og det har jeg været en del af. Jeg valgte at blive ernæringsassistent af den grund, at jeg ville gerne have været kok, og jeg havde også fundet en elevplads, men så lige pludselig så fandt jeg ud af, som kok, så var der en hel masse arbejdstider, og der var rigtig mange arbejdsweekender. Altså, så var det bare ernæringsassistent, som var tættere på. Altså, der kunne jeg stadigvæk lave en hel masse rigtig god mad, men jeg ville stadigvæk have fritid og have et familieliv, som kunne fungere. Altså, ernæringsassistenten er en super god grunduddannelse. Rigtig god uddannelse, fordi der er en god bredde på. Der er så mange jobmuligheder. Det er egentlig kun dig selv, der sætter grænserne inden for det kostfaglige. Du skal vælge at blive ernæringsassistent. Du skal vælge den her uddannelse, hvis du kan lide at lave mad, hvis du har kærlighed til maden. Altså, og det skal du virkelig have, den skal være i dit hjerte.